Coronakrisen har ramt Danmark, og det har vist sig at være en større trussel, end vi lige har gået og troet. Vi har fået nogle unge mennesker til at optage en del af deres hverdag, for ligesom at skildre, hvordan det har påvirket deres liv. Se med her. Ja, coronavirus. Det påvirker min hverdag meget drastisk. Der er mange ting, der lige pludselig er lukket for, mange ting, som jeg har været afhængig af. Men specielt træning. Det er svært at få passet sin træning i de her tider. Altså, du kan ikke rigtig lave så meget. Løber lidt derhjemme, laver noget selvtræning. Skole, det er også lige pludselig en tilvænning, man skal gøre sig. Det er lige pludselig meget anderledes måde. Nogen kan lide det, nogen kan ikke lide det. Men det har været noget, man skulle tilvænne sig. Og så er det lidt surrealistisk, alt det her med coronavirus. Hvordan det har lukket Danmark ned. Hvordan du ser verden lige pludselig står på hold for det. Det er gået meget hurtigt. Og min hverdag, den har jo så ændret sig ret drastisk, da jeg har været nødt til at flytte til Polen midlertidigt, fordi jeg ikke kunne bo nogen steder i Danmark. Og her i Polen er det jo sådan, at alt bortset fra supermarkeder og apoteker er fuldstændig lukket. Og de indfører muligvis også et fuldstændigt udgangsforbud her senere. Daniel, vi bliver lige hurtigt nødt til at stoppe dit indslag, for lige nu der befinder vi os på Haraldsgaardbo plejehjem i Bagsvær, og vi er blevet gjort opmærksom på, at hele komplekset er blevet forsikret med coronavirus. Det tyder ligesom på, at den her virus den er farligere, end vi lige går og tror, og derfor er det rigtig vigtigt, at vi tager den alvorligt. Som I kan se, så er der kommet redningsfolk i massevis, og vi afventer respons. Men nu tilbage til dig, Daniel. Så det betyder, at det bliver jo ret stille hernede i næste par uger, og det er sådan set det. Så vi er netop vendt hjem fra Haraldsgaardbo plejehjem, og rapporter meddeler, at virusen er langt farligere, end hvad den først har været antaget til. Men virusen påvirker altså ikke kun vores helbred. Se med her. Som I ved, så har coronakrisen påvirket helbredet i Danmark. Der er mindst 2.000 smittede og 52 døde. Men det er faktisk økonomien, det her kommer til at gå ud over. Og for at finde ud af det, så skal vi lige tage et kig ind i menuen. Det, der sker, når der kommer sådan en pandemi, det er, at folk bliver utrolig bange, og de køber kun ting, der er allermest nødvendigt. Som I kan se, toiletpapir, tandbørster og vaskepulver. Når der kommer en sundhedskrise som denne, så bliver forretningerne nødt til at fyre deres medarbejdere, og det medfører så, at købekraften bliver mindre, og så kommer vi ind i det her ondskab. Faktisk, når vi er tæt på en økonomisk krise. Jo, det første, der sker, det er, at alle aktieindekserne de falder. Og lige nu er de nede på et niveau, som de ikke har været på siden finanskrisen i 2008. Man frygter derfor, at vi rammer en økonomisk recession, og det vil vi naturligvis gerne undgå. Så hvad kan vi som borgere stille op? Vi kan for det første undgå at samles i større forsamlinger, og så skal vi huske at vaske vores hænder og spritte dem af ofte. Men det er naturligvis regeringen, der skal sørge for at redde økonomien. Indtil videre har de allerede foretaget en masse tiltag, men nu skal vi lige tage hjem og kigge på, hvad de egentlig har lavet tiltag indtil videre. For at vise regeringens tiltag, tegner vi en kort tidslinje over de vigtigste begivenheder for at skabe overblik. Så coronavirus i Danmark starter den 27. marts, hvor vi får det første tilfælde af den smittede person. Den 11. marts erklærer WHO corona for en pandemi, og den 14. marts lukkes alle danske grænser. Så fra uge 12 af, så sker der en generel nedlukning af hele landet, det vil sige, at alle storcentre lukkes ned, skoler lukkes ned, børnehaver lukkes ned, og de fleste specialbutikker lukkes også ned. Og så til sidst den 25. marts, der forbydes forsamlinger på over 10 personer i landet. Og for ligesom at få et indblik i, hvor hård coronakrisen kommer til at påvirke Danmark, har vi fået færdig en ekspert. Kig med her.
Velkommen til dig, Bertram Madsen. Du kan lige starte med kort at introducere dig selv. Jo, jeg hedder Bertram Madsen, og jeg er virkelig en universitetsstuderende i erhvervsøkonomi og virksomhedsomkostninger på CBS. Så hvor længe forventer man at holde landet lukket, før vi bliver nødt til at åbne op igen? Lige nu. Regeringen har været ude og meldt ud, at vi regner med at køre den her til efter påske, men i virkeligheden er der ikke nogen, der ved det. Du skal jo tænke på, hvis vi åbner op igen, og der bare er én, der stadig er smittet, så kan inficere resten af landet, så det kunne faktisk godt trække sig til over og sommerferien der. Ja, okay. Og hvor store økonomiske konsekvenser for landet, og regeringen eventuelt har gjort noget anderledes? Det er to meget, meget svære spørgsmål, det der besvarer. Men lige nu virker det som om, at vi har nogle omkostninger, der ligger i nærheden af 300 milliarder, og det svarer til en tredjedel af de årlige indtægter i skat. Så det kommer til at gøre ret ondt det her, men det er ikke nødvendigvis så store konsekvenser, som vi før forestiller os. Med hensyn til regeringen, så de har ikke nødvendigvis reageret hurtigt nok, men der er ikke rigtig nogen, der så det komme, hvor voldsomt det vil blive det her. Og i virkeligheden har de reageret væsentligt bedre end rigtig mange andre regeringer i rigtig mange andre lande. Okay, super. Tusind tak til dig, Bertram Madsen. Det var rigtig fint. Hej. Vi ses. Som jeg kunne se på indsiden, har coronakrisen påvirket Danmark i høj grad, og ikke mindst resten af verden også. Derfor er det super vigtigt, at vi følger regeringens tiltag og råd, at vi bliver hjemme, holder afstand og husker at vaske hænder. Så held og lykke derude.